Hej igen, og velkommen til kursus i ikonmaling. Det er jo ærkeenglen Rafael, vi holder på med. Og i dag vil jeg fortsætte med at lægge noget mere farve på englens frakke, kappe og Anton, han skraber på døren. Jeg skal lige slippe ham ud. Sådan. Ja. Og jeg starter med at blande en blå farve. Jeg starter med en lille smule æg. Og så har jeg hvid. Som jeg stadigvæk blander på min den her plastikplade. Akrylplade. Ja. Jeg har meget vand i. Jeg har en lille bitte smule sort. Ja. Jeg ved faktisk ikke, om det er nok. Måske skal jeg have lidt mere i. Jeg burde jo ikke blande med min fine pensel. I virkeligheden skulle jeg jo bruge min blandepensel. Jeg har også lidt mere hvidt i. Ja. Og så tror jeg, at jeg tager min størrelse 4 her. Den her. Nej, det var 1. Nå, den ligger derovre. Sådan her. Den er vist ikke blevet vasket. Nu må lige se. Jo. Ja. Og det samme gælder her, altså jeg tør min pensel rigtig godt af. Det gør jeg. Nej, jeg tror alligevel, jeg skal bruge den store. Nu har jeg det bedre med. Nå. Lad os nu se, hvad jeg kan finde på. Jeg tror, jeg starter herover. Ja, det kan jeg godt se. Tør pensel. Meget vigtigt, når man laver ting på den her måde. Ja, den er meget tynd. Men det skal den jo også være. Ja. Jeg tror, jeg starter med at bare lægge et tyndt lag her. Ja. Jeg er gået hen og blevet sådan lidt en forsigtig pær, hvis det ikke var. Måske var jeg det i forvejen, jeg ved det faktisk ikke, men når det gælder det her, så er jeg forsigtig på den måde, at jeg
Jeg har meget tynde og meget gennemsigtige lag. Ikke sådan lige pludselig en hel masse farve. Nej, fordi på denne her måde, så kan jeg bedre regulere farven jo. Når den ikke, hvis den ikke er helt altså tæt og kraftig og alt det der, så er det lidt sværere at ændre på den. På den her måde, når man har en meget forsigtig begyndelse, kan man sige, så er det faktisk nemmere at ændre på det. Og det er jo ikke nogen dårlig idé. Når man er nybegynder. Jeg er nybegynder faktisk ude i det her. Det er ikke så lang tid, jeg har malet på den her måde. Det er meget, meget spændende. Ja, ja. Det er nok min foretrukne måde at male på. Sådan er det bare. Ja. Jeg dækker næsten det hele, ser det ud til. Ja. Ja, jeg arbejder bare videre med den samme farve og bliver ved med at lægge nogle lag på, indtil jeg synes, at jeg har den. Jeg vil jo have den her kappe til at fremstå meget lys, hvor den til sidst bliver, altså den sidste lysning er bliver hvidt. Ja. Det er sådan jeg vil have den skal ende. Og nu kan jeg mærke, at jeg bliver ved med at arbejde mere i den her side end i den, fordi den skal ikke være så blålig som denne her. Kan jeg huske, at jeg sagde, at denne her smalle side, den skal være varmere end denne her side. For at farven også kan være med til at understrege bevægelsen i ikonen. Den varme side, det er den fjerne side, og den kolde side, det er den, der er tættest på. Sådan er det. Ja. Det var Anton. Man bliver død for skrækket, når han gør. Han har en meget kraftig stemme, min lille hund. Ja. Jeg synes, at den ikke er så blå som...
jeg gerne vil have den. Nej, jeg må prøve at få den til at tisse stille. Anton, nej. Nå, det var tømmeren, der kom. Sådan var det på vores hus. Ja. Se, nu kom jeg bare lidt mere sort her i, så vil jeg måske lægge lidt mere æg hernede. Jeg skal lige se, om jeg kan se det. Jo. Jeg skal ikke, den ser helt grå ud her. Man tænker, det kan vel aldrig blive til blåt. Men jo. Så det kan det så. Godt. Et øjeblik, jeg tror, jeg skal hen og åbne. Nu skal vi lige se. Det hedder jeg vist ikke. Nå, lad mig også lige se, hvordan den her ser ud. Lader jeg være med i sådan en proces her, hvor jeg faktisk ikke helt selv ved, hvad det er. Jo, det ved jeg jo, men det er jo en interessant trin, det her, fordi det foreligger jo ikke nogen helt bestemt opskrift på det her. Ikonen bliver til midt i det hele. I sådan som jeg arbejder, og sådan man tænker, åh nej, det skal være. Der skal nok være lidt mere mørk. Der skal være lidt mere blåt der. Der skal være. Ja. Når man arbejder på den her måde, så kan man jo også få blandet altså de to farver, sådan at de flyder ind i hinanden. Hvis det er det, man vil nogle steder. Og det kan godt være. Ja, man vil det. Det plejer jeg at ville. Jeg synes, det ser godt ud. Og nu arbejder jeg så mest i denne her side med den mørke herude i kanten, for at fornemme, at det er her, vi har det mørkeste af det jo. Ja, og det har vi også for eksempel inde i den her lille tip der. Der er også mørkt inde i den skygge.
det må det også være her. Ja. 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 Jeg tænker faktisk på, om jeg skal tage og dele den her i to, og så lave en afdeling herover, hvor der er en lille bitte smule rødt i. Hvis jeg nu skal arbejde på denne her side, så vil jeg gerne have, at den farve der, den er ikke så blå, men en lille smule mere rød. Der var et lille fnug. Hernede er det nok lidt lyst. Her har jeg holdt på. Mens heroppe er det lidt mørkere. Lige herinde under. Og her. Ja. Jeg må lægge lidt mørkere herinde af tommeltotten. Ja. Jeg mangler en streg, kan jeg se. Her. Ja.
kan se, at jeg hele tiden arbejder på at gøre det her en lille smule mere jævnt, samtidig som, som jeg prøver på at se skyggerne og det mørke, det der er længst fra en, skal være mørkere, sådan at hele figuren ikke bliver helt flad på. Man skulle gerne kunne se formen og fornemme, at okay, her er det mørke, det vil sige, at den buer. Og den her, den er tættere på, og den er længere væk. Hele tiden har det for øje. Ja. Det næste skridt ville være at lave den her blå endnu mere lys. Så det tror jeg, jeg gør. Sådan at jeg vil lave nogle helt, ikke helt hvide, men en hak videre, mere hvidt. Ja. Jeg kommer lidt æg på her. Lidt mere farve, måske lidt mere æg. Nu kan jeg lytte til den igen. Nej, men den er stadigvæk meget. Den siger ikke ret meget. Sådan kan man teste, om den blanding med æg, pigment og vand er, som den skal være. Så har jeg en lille smule sort i. Det var måske for meget. Det er ikke tåget, det tror jeg. Lad mig lige prøve her et eller andet sted. Nej. Vi har lidt mere hvidt i, så. Jeg har endnu ikke haft det vand, jeg skal have i. Sådan der. Så vil jeg prøve at arbejde. Måske skal jeg lidt længere ned. Ja. Vi er begyndt herop. Og nu er det, at jeg arbejder med min blandepensel. Det var ikke meningen. Jeg skyndte mig. Jeg skyndte mig at tage min rigtig gode fire her. Kan se, at jeg har for meget farve på min pensel. Jeg starter nu faktisk med at lave nogle felter. Kan jeg se? Det er, som om min pensel har sit eget liv. Det er den, der bestemmer, hvordan det skal se ud. Nej, det er jo noget pjat, men formen og det hele, det kommer jo frem undervejs, altså, fordi jeg har jo ikke noget at kigge efter. Jeg har ikke, jeg ved ikke i virkeligheden, hvad det er, at jeg laver sådan set.
Men nu må vi se. Jeg regner med, at det bliver helt vildt flot, faktisk. Det gør jeg altså. Ja, sådan vil jeg arbejde igennem hele det her. Hele den øverste kappe. Ja, det er jo, som I nok kan forstå og fornemme allerede nu. Også en langsommelig proces, altså det tager jo lang tid, fordi der er så mange lag, og ja, men det er jo det, der er en del af hele det at male en ikon. Nu maler jeg hele det her stykke, altså kan jeg se. Og det er jo fordi, det er nok den del, faktisk, som ligger tættest på en. Så der vil vel næsten hele det her stykke skulle være helt lyst. Og hvad er der står en lille bid tilbage der, måske. Ja. Der er ikke så meget at sige, når man har gang i det her. Men det er jo heller ikke nødvendigt, at jeg sidder her og snakker hele tiden.
egentlig ikke så meget. Burde faktisk have lidt mere mørkere blå her. Nu kan jeg tage den her lidt. Jeg kom bare lidt vand på og se om jeg så kan bruge den. Ja, det kan jeg godt. Ja, det var så det med, at nu mangler jeg det her. Mm-hmm. Ja, interessant. Hvad skal jeg dog finde på her? Jo, jeg må bare gå videre. Og se, om ikke penslen den kan vise mig, hvordan det er, jeg skal gøre det her. Måske sådan et felt der. Det er ikke nogen sag, det her, kan jeg nok se. Det kræver lidt tålmodighed. Og det har aldrig været min stærke side, men det tror jeg, hvis det har sagt en gang før. Det behøver jeg ikke blive ved med at sige. Ja, der er ikke hegn derude endnu, så han vil godt lige sige fra, når der kommer nogen ud på vejen. Nå. Ja, så har jeg den her del. Ja. Her er der jo mest her, der er lyst. Ja, så kan man jo også lave et lille felt herinde. Så mangler den der tip herop. Nå, men den skal jo ikke være så lys, men den skal heller ikke være helt mørk. Ja, så fortsætter jeg derop. Måske tager det lidt længere ned. Ja. Sådan der måske. Nu vil jeg skulle lige flytte den lidt op, tænker jeg. Nu vil jeg så gå i gang med den her. Ja, tør pensel igen, og jeg fortsætter bare på samme måde. Jeg tænker faktisk også en lille smule over, hvordan jeg kan dele de her felter op, så det giver mening. Jeg laver altså ikke en helt flade om. Her kan man jo se bundfarven igennem.
Ja, og før i tiden, så ville jeg jo synes, at nej, det går slet ikke. Det kan jeg slet ikke leve med, at det skal se så grimt ud. Men det kan jeg heldigvis nu. Nu kan jeg godt leve med det. Fordi man sidder jo ikke med smerte. De af jer, der har været på kursus hos mig, ved, at jeg siger, at man sidder jo ikke med hovedet ned 5 centimeter fra ikonen og kigger med et forstørrelsesglas. Nej. Det gør man ikke. Det er ikke sådan, man ser den. Man ser den på afstand jo. Ikke? Derfor er det så vigtigt, at man går væk fra den, og så lader den hvile lidt. Og så kigger man på den igen, og så siger man, ja, yeah, det ser simpelthen meget godt ud, selvom bundlaget er så ujævnt. Selvfølgelig kunne jeg også, nu næste gang jeg laver den, så kunne jeg også finde på at sige til mig selv, okay, den her gang, der synes jeg faktisk, jeg skal lave underlaget mere jævnt end det der, fordi det synes jeg alligevel var lige i overkanten for ujævnt. Og så kan jeg jo gøre det, men det er jo klart, nu er det så, det her, det er en prototype. Hedder det ikke sådan? Jo, det er en prototype. Nå, så den bliver altså sådan her. Det gør den. Der har jeg for meget på min pensel. Ja. Det var så den side der. Så skal jeg jo fortsætte med den, og jeg vil tro, at de dele af den her af kappen, som ligger tættest på den kolde side, den vil jeg male med samme farve herover i hvert fald. Måske den nederste tip her. Og her måske lidt blåt. Her, men ikke der jo. Det kommer bagom der, så måske. Ikke måske, fordi nu gør jeg det jo. Måske ville det være naturligt, at der kom noget lys her.
Ja. Der fyldte jeg ikke hele det her felt ind, men hoppede ligesom ind i midten og lavede et nyt mønster herinde, som følger de samme linjer. Ja. Og så skal jeg have lavet det her bælte ligesom, som holder fast på tøjet. Jeg kan se med det samme, at jeg har for meget på min pensel. Upsa. Nu skulle det vist være lidt mørkere. Ja. Sådan. Og det, der hænger her. Bare en lille bitte smule. Sådan der. Hov. Det ser faktisk også ud som om, jeg skal lave sådan en her. Der. Ja, jeg tror faktisk, jeg skal have lavet noget mere farve hertil, som er lidt mere rødt end den anden side. Ja, en lille smule sort i. Ups. Et par dråber vand. Nej, æg. Et par dråber æg var det. Nu kommer jeg vand. Vi har, I kan se, at jeg har ikke så meget vand i nu, som jeg havde på helt i begyndelsen her. Nu er den en lille smule mere æg i. Jeg skal lige se, om den er rød. Mere rød. Ah, måske lidt mere rødt. Lidt mere rødt. Nu er den i hvert fald rød. Lad mig se, hvordan det bliver. Ja. Jeg tror, der skal mere hvidt i.
Sådan der. Ja. Jeg tror, det skal være det for nu. Og så vender jeg tilbage med næste skridt, hvor jeg laver den endnu lysere. Tak for nu. Og nyd nu resten af dagen, kære venner. Her er det et aldeles fantastisk solskin i dag. I dag, som er den 30. marts. Tak for nu.